Det er lørdag, og der er hektisk aktivitet nu her et par timer inden den store finale i Maestro her i DR Koncertsalen. Det er DR Symfoniorkester, der spiller. Og så gør vi jo det her på lørdag i Aalborg, i Symfonien i Aalborg, der laver vi jo også en Maestro-koncert, hvor du som publikum selv får mulighed for at komme op og dirigere orkester, og vi spiller nogle af de stykker musik, som vi har været igennem i Maestro, og hører det i sin helhed. Men først og fremmest, så får du lidt dirigentundervisning, hvis du vil, og så har jeg taget en gæst med, nemlig Mille Lefeldt. Jeg ved ikke endnu, hvordan hun kommer til at klare det, men lad os prøve at se, og måske ses vi på lørdag i Symfonien i Aalborg. På gensyn.